En barnevognspude som den her fra Tiny Republic giver rigtig god støtte til et barn, der skal til at sidde op i barnevognen. Så har man en god polstring her og lidt armlæn til både at støtte op om barnet og så holde barnet godt på plads. Måske kan det være et barn, der ikke sidder så godt selv endnu. Den her fra Tiny Republic, den er i det her mørkegrå kviltede stof, som har et utroligt fint udtryk. Det passer jo til alt, hvad du ellers må have af farver og motiver i din barnevogn. Den er fra Tiny Republic, og du finder den på pixisu.dk.